Dansk for tyrker, lektion 8. Bis her per schembe cinema jagidaris. Vi tager i biografen hver torsdag. Vi tager i biografen hver torsdag. Vi tager i biografen hver torsdag. Bugün cuma mı? Er det fredag i dag? Er det fredag i dag? Er det fredag i dag? Hayır, bugün cumartesi. Nej, i dag er det lørdag. Nej, i dag er det lørdag. Nej, i dag er det lørdag. Bu hafta tatilde hjem. Jeg er på ferie i denne uge. Jeg er på ferie i denne uge. Jeg er på ferie i denne uge. Gelecek hafta görüşürüz. Vi ses i næste uge. Vi ses i næste uge. Vi ses i næste uge. Bir haftada 7 gün vardır. Der er 7 dage i en uge. Der er 7 dage i en uge. Der er 7 dage i en uge. Bir ayda 4 hafta vardır. Der er 4 uger i en måned. Der er 4 uger i en måned. Der er 4 uger i en måned. Bir yılda 12 ay vardır. Der er 12 måneder i et år. Der er 12 måneder i et år. Der er 12 måneder i et år. Yıllardır buradayım. Jeg har været her i mange år.
Jeg har været her i mange år. Jeg har været her i mange år. Burada kaç yıl yaşadın? I hvor mange år har du boet her? I hvor mange år har du boet her? I hvor mange år har du boet her? Vi tager i biografen hver torsdag. Vi tager i biografen hver torsdag. Er det fredag i dag? Er det fredag i dag? Nej, i dag er det lørdag. Nej, i dag er det lørdag. Jeg er på ferie i denne uge. Jeg er på ferie i denne uge. Vi ses i næste uge. Vi ses i næste uge. Der er 7 dage i en uge. Der er 7 dage i en uge. Der er 4 uger i en måned. Der er 4 uger i en måned. Der er 12 måneder i et år. Der er 12 måneder i et år. Jeg har været her i mange år. Jeg har været her i mange år. I hvor mange år har du boet her? I hvor mange år har du boet her?